Hej og velkommen til denne nye highlight-video. Som altid, hvis I gerne vil se mere af det, så skal I huske at like og subscribe. Det vil hjælpe mig utrolig meget, så vi ses senere. Bare, det er lige meget, vi er alle tre på samme. Okay, jeg er på vej ind nu. Og jeg regner med at starte en optagelse nu. Hvad fanden var det? Hvad var det der kylt, det der? Det ved jeg ikke. Hvem startede? Det gør jeg. Ikke så meget pjat her. Lad os nu bare få nakket nogle zombier. Vi er idiot, mand! Vi skal finde de rigtige steder! Jeg følger efter det kælder! Au, au, au. Næste gang, så lyt til mig, hvis vi gerne vil overleve. Jeg vil ikke overleve, jeg vil bare dø! Ja, det vil jeg også. Hey Kasper, vi følger efter dig, Kasper. Jeg følger efter Kasper. Wow, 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 wow. Skyd Kasper. Nej, ikke skyd. Hey, hey. Sådan der. Løft Kasper. Mig op. Hjælp mig. Du dør. Hej Christian, så giver vi dig mund til mund. Massage. Okay. Clear! Brug radioen. Og skyld Anders, op, skyld jeg glemte at sige noget. Der kommer syre. Okay. Nej! Anders! Okay, nu vil jeg prøve at gøre selvmord, ikke? Okay, så vi kan komme videre, så vi alle sammen kan være en stor Hanna. Okay. Hanna. Ja. Har du... Man kan hoppe ned her. Hop for helvede, kvinde! Anders klarer sig selv. Jeg slår min rekord! Jeg slår også min! Det er den bedste rekord, jeg har for ever i det her. Yes! Kom så, Kasper! Kasper, løb! Løb! Vi skal lige lukke døren. What the fuck? Man skal altid huske at lukke døren, og hvor jeg i himlens navn skal du hen, Christian? Jeg faldt ned, okay? Fuck det, mand! Jeg faldt ned. Jeg kan ikke se nogen tank. Og der var du tank. Pas med dig, Henning. Henning, der tank. Tanken er nede. Den ene er nede. Dejligt. Du skal slet ikke få donut nu. Ja, donut. Ikke donut, jeg sagde donut. Du sagde donut. Jeg sagde ikke donut, jeg sagde boner. Jeg er død. Jeg døde også. Morten, du er vores sidste chance for at overleve. Nej, vel! Kom så. Morten, go, go, Morten. Go, go, Morten. Go, go, Morten. Kom, go, go, Morten. Go, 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 go. Farvel, Morten. Farvel, Morten. Go, Morten, go, Morten. Go, Morten. Morten er død. Yeah! Jeg overlevede 3 minutter og 33 sekunder. Skal vi tage en til runde? Nej. Nej. Okay, vi stopper. Jamen. Så. Nej.